her psykiater. Jeg har ikke nogen penge, men til gengæld har jeg fået følelser på min børneopsparing. Siger det ikke noget om, at der er gået rimelig længe, før min selv i scene satte spejl gav mig en forklaring. Ligger på beatet som en år på den lukkede. De sluger de sind og skiller forne for bukkende næ. Du skal være den mest korkede og smukkeste. Det siger jeg for at være udelukkende. Og det er blevet en trend at være binde gal. Og det vil have en chok væk, hvis jeg var helt normal. Fik alt fra fast job til ord, hvor kommer lige opvask. Opkast helt ud over min land. En skøn dag, hvem er skøn af? Det søde liv ikke stammer fra en opskrift. For når du kommer op af den blønde stage, så der kæmpen og venter med savnet af hagen. Så jeg klatrer ud, klatrer hen, klatrer op. Min tankegang splatter ud, jeg kaster op. Siger farvel til tøger, det var rapeseter og burde dampind på 5 kvadratmeter. Tag lige mig med, blå vogn. Her sidder jeg igen. Tag lige mig med, blå vogn. Hvor tager de mig hen? Tag lige mig med, blå vogn. Her sidder jeg igen. Tag lige mig med, blå vogn. Hvor tager de mig hen? Hop nu, i din gummicelle. Hop nu, stå tiden ihjel. Hop nu, vi vender dit døgn. Så kast med de hænder, før de ender i trøjen. Hop nu, du er ikke så vigtig. Hop nu, for jorden er giftig. Hop nu, vi vender dit døgn. Så kast med de hænder, før de ender i trøjen. Tag